Hvad fanden er vi i gang nu, mand? Ja, mand. Okay, mand. Fint nok, mand. Ja, man. Ja, man. Ja, man. Jamen, det er jo fint, det der, ikke? Tror for helvede, lad fanden kan han Ej, banke over en for million helvede, afsted, mand? Det fik Hvorfor jeg så ser jeg lidt aldrig den 10. første timer? Det er også svært. Det er er det. You had one job, man. Cry, baby. Oh, Reflections. Ja, så Cool har du rift. rift noget overtagen. Ah, men altså. Har du taget den? Ja. Jeg kommer også en rift. Hvad er Christian omme? Nu, Jeg tog en sådan. rift. Du skal tårne igen. Nej, Jo. jeg fik sgu da. Tog du den? Ja. Tog du den på tiden? Nej, du har den sgu. Ja, jeg har lige taget den tilbage, jo. Prison. Han dør af han med Pac-Man. Der er ingen, der smadrer hans reflekt af det der reflekt. Bortset Ja, fra. hvad? Der er liv. Ja, men der skulle vist også komme flere, ikke? Jamen, der er da ikke noget, der hjælper dig. Jeg bøller sammen alene. Det gør du sådan set også, for alle andre er døde. Åh. Dødlum. Hvor Bjørn? Der kom Bjørn. Åh, jeg død. Nå, det gør jeg ikke.